Jeg har sådan tænkt på noget, Fatima. Hvad er det, Sandra? Jeg har bare tænkt på, måske skulle jeg konvertere mig til islam. Altså nu kan du se, at jeg har fået det fine tørklæde på. Det lyder simpelthen som sådan en god idé. Jeg elsker islam, og jeg er også selv konverteret. Fedt. Vil du egentlig ikke fortælle mig lidt, hvad det hele sådan lidt går ud på? Fordi lige før jeg sådan helt involverer mig i det. Jo, selvfølgelig. Okay, Sandra. Man har 5 søjler i islam, som alle bygger på Koranen. Og hvad hedder de så? Jamen, der er 5 eller 6 søjler afhængig af, hvordan man ser det. Den første er trosbekendelsen. Mm-hmm. Den er meget vigtig. Så er der bønnen, som skal udføres 5 gange om dagen, hvis man er en god muslim. Så er der fasten omkring ramadan. Så er der almissen, at man skal være god mod de fattige. Og så er der valgfarten til Mekka 1 gang i livet. Den sidste er den hellige krig, som man kan se på 2 forskellige måder. Det lyder fornuftigt. Jeg vil starte med at fortælle dig om, hvordan trosbekendelsen fungerer. Det er jo også det vigtigste. Næsten. Islam hævder, at alle mennesker er født muslimer, fordi de mener, at det er den naturlige og fornuftige religion. Når man er født ind i en muslims familie, så bliver trosbekendelsen visket ind i den nyfødtes ører, først i det højre og dernæst i det venstre. Og derefter kan man principielt ikke konvertere til en anden religion. Men hvis man, ligesom os, har haft en anden religion grundet vores opvækst, kan man godt vende tilbage til islam. Det er for eksempel noget. Det var heldigt. Men du er jo ikke født muslim, men derfor kan du stadigvæk godt blive muslim. Og så skal man aflægge noget, der hedder vidnesbyrd. Ja, og den her, på dansk er det sådan kort, der er ingen Gud foruden Gud, og Muhammed er hans sendebud. Hvis trosbekendelsen siges højt, og hvis man mener det ærligt, helt ind i hjertet, så er man muslim. Er man voksen, når man aflægger vidnesbyrd, skifter man som regel navn. Jeg har for eksempel skiftet navn til Fatima. Hvis man er mand, når man konverterer til islam, så skal man også omskæres. Men det er ikke obligatorisk efter puberteten. Så det er godt nok. Det var heldigt. Til sidst, efter den her trosbekendelse er sagt, at man har aflagt vidnesbyrd, så udstedes en attest af en imam på vegne af den muslimske verdensliga, så man kan tage til valgfart på valgfart til Mekka. Okay. Det er så det hele går ud på. For at du kan blive muslim, så skal vi hen til en imam. Okay. Og jeg kender sådan en. Imamen, han bor lige derinde, Sandra. Fedt. Det bliver så spændende. Glæder mig. Det kan jeg godt forstå. Du skal huske på, Sandra, at trosbekendelsen bliver sagt på arabisk, himlens sprog. Okay. Er du klar? Ja. Okay. Ashhadu Ashhadu an la ilaha an la ilaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna anna Muhammadan Muhammadan al-Rasulullah. al-Rasulullah. Sådan. Så er du muslim.